meget, meget gerne det. Vi håber, at det er en god smagsprøve, vi får lavet i dag. Det gør vi også. Det første nummer, vi vil synge og spille for jer, det er Giv mig en dag, som egentlig er et svensk melodi, men den er sat i en dansk tekst af Mogens Carlsen, som er her på Aalborg. Giv mig en dag, og det er en rigtig himmerlandssang. Hvor er I bor hen så? Hvor bor I hen? Nibevej. På Nibevej.
her den vej ud, eller nej, syd? Nej, en gammel købmandsgård. En gammel købmandsgård, ja. Hvor bor du hen? Jeg bor i Hals. Du bor i Hals, ja. Stuen er der, brille er klog, på fuglen måler kildes på.
tryller, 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 tryller. Der blev kokæret